Gud bevarer Danmark. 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 Det er mit ønske og håb for det nye år, at mennesker igen kan leve i fred og fordragelighed, og at glæden ved tilværelsen igen får overtaget. Det skal vi alle sammen bidrage til. Gud bevarer Danmark. Hendes Majestæt Dronning Margrethe den anden er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt Kong Frederik den 10. Long live His Majesty King Frederick the 10th. Margrethe den anden. My mother, Queen Margrethe the second, has served Denmark for 52 years. Med vores fælles arv som afsæt. Til altid vil hun blive husket som en regent ud over det sædvanlige. She will today be remembered as a regent above the normal. Min mor har som få formået at gå i et med sit kongerige. I dag går tronen videre. Mit håb er at blive en samlende konge af i morgen. My hope is to be a great king tomorrow. Det er en opgave, jeg har nærmet mig hele mit liv. Det er et ansvar. It's a task jeg tager på mig. I've been preparing my whole life. Og stor glæde. Det er en gerning. I have respect, pride, og bærer gennem den tillid, jeg møder. Jeg får brug for al den støtte, jeg kan få. I need all the support I can get. Fra min familie, fra jer, from my family, og fra dem, my heart. Der er større end os. Fremtiden går jeg i møde med visheden om, at jeg ikke står alene. Forbundne. In the future, I hope I don't stand alone. The future of the King of Denmark.